Hejvært er en studenterforening for studerende med funktionsnedsættelse, det vil sige studerende med handicap, diagnose eller kronisk sygdom. Hejvært er et socialt netværk, hvor vi deler erfaringer. Vi snakker om det, vi har til fælles, og det, vi ikke har til fælles. Hvis man er ny studerende, og man har det mindst tænkelige fysiske eller psykiske handicap, så er det bare at melde sig til rækværk. Det er ikke kun for at ligesom få hjælp til sit handicap, men simpelthen bare at få et netværk generelt for andre studerende. Fordi en ting er, at vi samles for at snakke om vores handicap og vores udfordringer, men vi samles også bare for at have et holdningspunkt og have det sjovt sammen og lave andre aktiviteter, som hører med, når man er studerende. Så derfor så er det godt at være medlem af rækværk for at få udvidet sine horisonter og simpelthen få bygget et netværk rundt omkring på de forskellige fakulteter. Vil du vide mere om rækværk, vores arrangementer eller har andre spørgsmål, så er du velkommen til at kontakte os på rækværk.ku@gmail.com eller finde os på Facebook. Tak fordi du så med.